Hej, velkommen til træning. Jeg hedder Jeanette og er fysioterapeut, og jeg står her i salen, hvor du skal træne. Og jeg hedder Birgitte, og jeg er også fysioterapeut. Lige nu så har jeg top, men du kommer til at træne sammen med andre, der har kold ligesom dig. Når du har kold, så anbefaler Sundhedsstyrelsen, at du træner både styrke, som jeg gør her i benpressen, og kondition, som for eksempel kondition. Styrken er rigtig vigtig, så du får en god muskelmasse, og konditionen er vigtig for at give dig et stærkt hjerte. Begge dele er lige vigtige for at hjælpe dine lunger til at kunne klare en aktiv hverdag. Træning kan foregå på mange forskellige måder, både ude og inde. I alle øvelserne, der vil der være fokus på din vejrtrækning og på, hvordan du håndterer din åndenød. Udover styrke, kondition og åndedrætstræning, så arbejder vi også med temaer som balance, bækkenbund og hjemmetræning. I et koldt forløb er det vigtigt, at vi også taler om, hvordan du skal blive ved med at være fysisk aktiv, så du kan blive ved med at gå på trapper, gå ture og komme op og ned fra gulvet. Jeg står her med en reol, hvor der er en masse tilbud fra Hvidovre Kommune, som kan være en inspiration til dig i forhold til at fortsætte med en aktiv hverdag. Vi glæder os rigtig meget til at træne med dig.